ekspert. Elendig amatør. Klamhugger! Nej. Nej. Nu kan det være nok. Det er for galt. Elendig amatør. Klodsmajor. Klamhugger. Talentløse skiderik. Ingenting kan du klare. Ingenting. Ikke engang et skiderhul kan du lave. Egon for fanden. Sig stille! Jeg gjorde skal være rejse. Sig stille, siger jeg. Jeg er bare til... Sig stille! Jeg er træt af dine undskyldninger, dine udflugter, dine åndssvage bemærkninger. Skulle ikke se at komme hjem? Yvonne venter. Yvonne. Altid Yvonne. Fra første dag har jeg måtte høre på dit private pjat og plader. Fra første ferie ikke andet end jammer og jeremiader. Jeg er træt af jer. Træt. Træt til døden. Ja, kidnappet. Et stakkels værveløst barn kidnappet. Og det siger jeg da, Egon. Af mig har vi fundet at sige fra din side. Men når du lader det gå ud over børnene... Hold da fri, det er for fanden ikke mig. Jo, det er netop dig. Børn aldrig blev kidnappet, før du slæbte os herover. Sig dog stille, sindssyge kvindemenneske. Hører du det, Kjell? Finder du dig det? Nej, det vil jeg også sige, Egon. Yvonne skal mig ikke sindssyg. Nej, hvor er millionerne? Ja, jeg spørger bare. Du har lovet os millioner, jeg kan ikke se nogen. Men det er måske heller ikke din skyld. Tid stille, hvis ikke det var for den lusede amatør og dit skvat til en mand. Hvor det er altså, ligner der bare at skyde skylden over på andre, når der er noget, du ikke selv kan klare. Jeg kender godt din type. Du kan lige tro, det er fuldstændig ligesom min søsters mand. Min søster, sig dog noget, I sidder bare der og glor. Ja, altså, Yvonne... Så, I skal altid ikke begynde at forsvare ham. Han er godt her for sandheden at høre. Det er hans skyld, at vi sidder her mellem røver og kidnapper og jyllænder. Nu kan det være nok. Nu kan det være nok. Jeg finder mig ikke mere. Der må være grænser. Hvis det skal være på den måde, så kan I for min skyld få lov til at sejle jeres egen sø. I kan søbe jeres egen kål. I kan rette mig noget så grusomt. Tja, og så går han bare. Ej, hvor er det typisk. Og så kan vi sidde her. Han tænker overhovedet ikke på, hvad der skal blive af os. For I kan jo ikke finde på noget. Sådan et par hundehoveder. Din billige udhaler! Gamle rævepels! Din pestmyl! Skiderik! Din nosepuster! Din tyveknægt! Gerade gegangen gewesen. Christoph, unhört, unverskammet. Ja, Herr Abtal, ich komme hielt aus Düsseldorf. Das kann man mich nicht bitten. Ich will nichts zum Kring sein. Es ist ein Skandale, eine Vernärmung, ein elendisches Sauerkraut, ein Mischmasch, ein grausamer Salbe. Ja, man kann Tempest gilt. Nein, es ist hemmelich, sehr hemmelich. Ich muss selbst. Ist das sein Kontor? Ja. Lukken Sie ab. Jamen. Bitte. Kufferten med pengene. Ja, den har jeg da virkelig ikke. Den render du jo altid rundt med. Hvad skal det sige? Er den her ikke? Nej, det vil da gud den ikke. Sig mig, har du nu smidt den væk igen? Nej, det er for galt. Vi aftalte højt og tydeligt, at du skulle tage direkte herud og tage kufferten med. Det var det eneste, du skulle tage dig af. Det eneste? Nej, nu er det snart ved at blive for morsomt. Sig mig, du nogensinde blev konfirmeret? Aner du overhovedet? Hvor er den? Hvor er kufferten? Ja, det ved jeg da virkelig ikke. Jeg tror nok, jeg så den på et eller andet tidspunkt. Nej, det er utroligt. Det er fantastisk. Har du glemt den? Glemt den? Nej. Det ved da Gud, jeg ikke har. Men du må da ikke forlange, at jeg skal kunne huske alting. Gud fader bevares. Det er da ikke noget at tage sådan på vej for. Jeg har bare gemt med et sikkert sted, og det var ved Gud i den bedste mening. Nej, det er for galt. Det er hver gang. Yvonne, hvor kunne du? Det skal jeg sammen sige dig, Kjell. Og dig med, Egon, for den sags skyld. Jeg gjorde det, fordi det plejer altid at være nu, at det går galt. Det er hver gang, I kommer hjem, og vi er blevet millionærer, og det er skide godt. Så sker det altid et eller andet, og så står vi der. Ja, og hvorfor? Hvorfor, om jeg må spørge? Ja, spørg ikke mig. Jeg ved ved Gud ikke, hvorfor jeg altid går fjotter sådan nede. Men jeg synes altså ikke, der var nogen grund til, at det også skulle gå galt denne gang. Når nu det hele er i orden, og jeg har haft al den ulejlighed. Nej, nu kan det være nok. Jeg ved ikke mere. År efter år er det gået på samme måde. Jeg kommer hjem med en plan. En genial plan. Alt er gennemtænkt. Alt er tegnet og tilrettelagt. Alt går, som det skal, indtil det går galt. Og hvorfor?
Fordi man er omgivet af hundehoveder, ignoranter, fæhoveder, fejehunde, uden mod og mandshjert, uden fantasi, uden format, et par impotente hængerøve, et par små fede grødbønder. Altså, ærligt talt, Egon, vi har fundet os i meget fra din side. Du har stillet meget store krav til vores tålmodighed. Der er jo ingen grund til at hakke på os på den måde, efter alt, hvad vi har været for dig gennem årene. Ti stille, sindssyge kvindemenneske! Jeg går min vej. Jeg vil ikke have med at gøre. I ser mig aldrig mere. Kom med mine juveler. Hvor er de? Omgående, kom med den. Ja, Gud fader bevares. Men det kan jeg godt sige dig. Det er julesdags. Det får du ikke meget fornøjelse af. For jeg tog det med op til guldsmeden op på torvet. Og han ville overhovedet ikke have noget med dig at gøre. Han blev helt forkert i hovedet og talte om at ringe til politiet. Kom så med dem. Omgående, hvor er de? Jeg lagde dem i kommoden ude i entréen. Nå, nej, det er sandt. Den har han jo hentet. Nej. Det passer simpelthen ikke. Så åndssvær ingen der er. Her står vi foran et pengeskab. Et pengeskab fra Franz Jäger i Berlin. Det er lige til at gå til. Det indeholder 15 millioner dollars. Og så har du smidt nøglen væk. Alverdens hundehoveder hænge røve. Lusede amatører igen. De er skvarrhoveder. Er du dog den værste? Du og det sindssyge kvindemenneske, du har giftet dig med. Der er ingen ost. Der er dansk mælk. Der er danske landæg. Der er dansk smør, der er rugbrød, der er friske krydder og rundstykker, der er vinerbrød, og det er lunt endnu. Hvad mere vil du have? Der plejer at være Danbo med smag. Pshat! Kom så, hurtigt. Vi må væk. Kom så, Kjell. Kom nu. Hvad er det? Om at være fri. Hvad skal jeg sige til Yvonne? Så er det nok. Bliv med for livet med Yvonne. Bliv med for livet med hele dit latterlige, lille, småborgerlige cirkus. Hvor herre bevares. Ingenting kan I. Din søn kan ikke komme sammen med nogen pige. Og hun bliver gravid. Ingen gang det kan I finde ud af. Fy, skam dig. Det er umuligt. Det er umuligt. Det kan ikke passe. Der skal være 5 millioner. Jeg vidste det. Tid stille, jeg vil ikke have det. Så, Kjell. Ja, hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg sige til Yvonne? Bliv mig for livet med dit slaveri. Altså, Egon, hold så op. Du kan ikke være bekendt. Nej. Skal det nu være min skyld? Ja, hvad ellers? Det er sgu da dig, der kommer ud af vridsløs, ikke? Det hele er skide godt. Vi skal bare gøre, som vi plejer. Så ender det med, at du bliver slået ihjel. Vi andre må fise og far, så står vi her med bare røv og nøgler. Det samme hver gang. Hver eneste gang. Må I være fri? Hvad bilder I jer ind? Sådan et par klamhugger og lusede amatører. Det er vel dig, dit fede skvat. Hvem? Mig? Ja, dig. Du har betalt den forkerte kuffert. Hvad? Det kunne bedst ligne dig. Så, Egon. Du har jo i hovedet af dit private pjat. Men nu kan det være nok. Så, Kjell. Jeg finder mig ikke i det. Det er mit liv, du taler om. Pjat, siger du. Mit ægteskab. 25 års ægteskab med Yvonne. Og det kalder du pjat. Hvad ved du om det? Hvad ved du overhovedet om livet? Du er altid i fængsel. Og så kommer du og tror, det hele er så lige til bare vil gøre, som du siger. Men hvad ved du om alt det andet? Om at være gift og have ansvar. Om at tige stille. Om at finde sig. Om at bøje sig. Og være bange. Det er altid mig. Det er aldrig dig. Du er bare... Du er bare en skidesprænder og nørhat. Du... Det er også lidt ligegyldigt. Egon, må du ikke tage det på den måde? Benny, hvor kul du. Hold nu op, for fanden. Jeg kunne sgu ikke gøre for det. Jeg kommer ned, og der står hun, og nu havde vi lejet værelse for 2 timer. Benny, er du ikke skammer dig? Men du sagde, hun elskede mig. Virkelig. Egon, for fanden. Det er nu lidt menneskelig. Da! Jeg mener, vi er sgu da i Paris. Menneskelig? Ja, det er stort. Det er fantastisk. Det er utroligt. Det er det samme hver gang. Det er det samme hver eneste gang. Det er lige meget, om det er i Valby eller på Mallorca, om det er i Jylland eller i Paris. Det er det samme hver eneste gang. Man har en plan. En genial plan, som ikke kan slå fejl. Og så er man omgivet af hundehoveder og hængerøv, lusede amatører, elendige klamhugger, liderlige svin og latterlige skidesprællere. Og så skal man være menneskelig. Man sætter sit liv på spil. Man stiller sig i en højere sags tjeneste. Man kæmper for verdensfreden, for fred på jorden og blandt alle folkeslag.
også Afrika. Og så vil han, man skal være menneskelig. Hvor herre bevares.